For the Goddag og velkommen tilbage fra sommerferie. Vi er filmhulen og det her det er Flexfilm Fredag. Vi starter sommerferien eller er vores post for sommerferie ud med Flexfilm Fredag afsnit. Den omgang har vi snakket eller har vi set eller har vi set Final Space og øh, Flexfilm Fredag for lige at komme tilbage til det er i samarbejde med flixfilm.dk en uh, nyhedsside hvor du kan følge med i det nyeste inden for Netflix og uh, Final Space handler kort om en, uh, en, en, en uheldig uh, skal vi sige atypisk held som uh, gør noget rigtig rigtig dumt for at score en pige og får så 5 år i, uh, i rumfængsel det vil sige at han skal ud på en rumstation og arbejde i 5 år alene sammen med en masse robotter ham her vores hovedkarakter Gary Goodspeed er en, øh, en lidt karakteristisk fyr, som, øh, som er god til at, at holde sig selv ved selskab, kan man sige. Han navngiver samtlige robotter derude, og har øh, skal vi sige, øh, romantiske forhold med et køleskab og har fjendskaber med en, øh, en hjælpsom robot. Øh, og så sker der en masse turbulens undervejs, fordi han bliver virkelig lidt ind i en øh, ja, universets undergang, og en super, super skurk. Øh, som egentlig er en relativt forvirrende historie, faktisk, med nogle forvirrende elementer med i år, Men jeg tror egentlig, at det er bevidst gjort, for at vi sidder så meget inde i Gary Goodspeeds sko som muligt, og føler os snart forvirret. For vi sidder og sådan tænker, hvad handler den egentlig? Altså, hvad er den her mission her egentlig? Det Gary ved heller ikke en skid. Han er bare med. Altså, for han mm. er med, fordi han vil være en, en for det første, han vil være en, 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 hero of his time. Og så også, fordi han prøver at, at score hende her, den, den unge den unge... Nu kigger jeg ikke på rollelisten, for jeg ved godt, hvad hun hedder. Quinn. Og så har vi en... en lå ti... lige på tungen. Det lå lige på tungen, faktisk. Det kom bare rullende. Det kom bare rullende ud. Så har vi en, uh, en 10-episodes serie, Final Space. Og uh, off the bat, jeg var rimelig vild med den serie her. Jeg synes, den var pissegod. Altså sådan hammergod. Uh, den taler så også lige til mig. Jeg er en Star Wars fan, to the bone. Og den her, den går... What? What? går lige i, uh, i de, de fodspor, som den skal i forhold til Star Wars. Og så har det et hav af, skal vi sige, referencer til adskillige film, tv-serier, whatever. Uh, det, det den, den, går lige i, uh, i mine bukser, den her serie her. Altså bare lige for at nævne et par, et par stykker, fordi det er faktisk uh, bevidst, at de, um, at de prøver at, at, at komme med sådan nogle Referencer til andre film, så, så bare lige for at nævne et par stykker, så så er der er der Star Wars, Star Trek, Avengers, Futurama og så fra nogle TV-serier også. Ja, og synes jeg der er lidt uh, Guardians of the Galaxy i faktisk. Mm -hmm. Den er sådan lidt uh, ko kombination af alt muligt forskellige. Ja. Jeg har set det før, det ved jeg godt, men for nylig har jeg set det Guardians of the Galaxy. Og så synes jeg at uh, der er altså rigtig mange referencer, rigtig mange Easter eggs. Uh, der er blandt andet et tidspunkt i episode 3, tror jeg nok det er. Det skal lige siges, jeg så hele svineriet på en flytur. så for mig så har jeg lidt svært mellem, hvilke afsnit der har været. For mig er det en film nærmest, for jeg så det bare non-stop i en, flytur. Men der er i en af de tidlige episoder, episode 3, 4 stykker, der er der en scene, hvor der er sådan lidt med de skal kæmpe mod tiden, og der kører der et, en baggrundsmelodi, som minder rigtig meget om den her titel, ikke men en af de melodier, der er med i Interstellar, som hedder noget med, at vi skal koble vores skib på docking, tror jeg sangen hedder, og så altså sådan en altså meget, meget atypisk Interstellar-melodi. Den er nærmest taget direkte fra den film her. Igen, en reference til, til Interstellar. Ved du hvad? Vi laver en ting, der på nogen måde minder om den her, i hvert fald med tidselementet, så tager vi lige lidt soundtrack, der minder om det, og, og skaber vores egen. Igen, fed reference. Fed reference. Ja, og så kan jeg egentlig bare gå sådan generelt lige sådan, at de virkelig bare har brugt, rigtig meget tid. Altså noget af det, jeg synes, der er det sjoveste, det er der med, når man bruger energi på at gøre det lidt uventet, fordi at mm. der er noget, der er blevet så, vi er blevet så vant til, når det er, vi ser film. Hvad sker det der? Tak Google Assistant. Hvad var det? <laughs> ja, at, at vi bliver sådan lidt for vant øh, til forskellige ting, og, og her der tænker jeg blandt andet på sådan noget, som når det er, at øh, Gary, han hjælper øh, Avocados øh, søde søn, øh, hvor de siger bare, nu skal vi ud og dræbe ham, og så bare sådan, okay, det gør vi. Og så gør de det bare, hvor man ved bare, at i alle mulige andre film, så, så ville de have fået en dårlig kemi med hinanden, fordi at Gary, han burde have sagt, nej, vi bliver nødt til at have en plan, mm. øh, inden vi går hen og angriber universets mm. stærkeste skurk, øh, hvor, hvor ja, som sagt, så så i alle mulige andre film normalt, så ville man sådan se, at der ville komme sådan et splid mellem de to der, men de har så vendt det om, og så gjort det som sådan, sådan en, en bonding-ting, for bare, fordi Gary han er bare helt skudt over i bolden, og ved jeg aldrig, hvad han fedt råber sig ud i. Mm. Så er det bare sådan, ja, det gør vi bare. Og så tager de bare afsted, mm. og så taber de, og så tager de tilbage igen. Altså så er det er bare sådan, det, jeg synes bare, det er sjovt, det der, når man prøver at, at tage noget, som, hvor vi sidder bare og forventer, en en endnu en kliché egentlig. Mm -hmm. Og så tager de og så tager de en kliché, vender den om og gør det til en, en, en rigtig god humoristisk øh, element i, i serien, men også gør det til rigtig godt sådan bonding element mellem to karakterer. Det synes jeg er rigtig smart. og Det gør det flere gange igennem serien. De har en, en rigtig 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 fed scene i mellem Avocado og Gary. Det er i den samme episode, hvor de mødes. Det er der hvor Avocado, han giver opgiver eller giver op og så bliver han ligesom taget til fange af Gary. Og så sidder de, at de spiller kort. Igen, meget karakteristisk til Garys karakter, ham kommer vi også lidt mere ind på, det her med, jamen, du har lige taget en fange, og nu sidder du og spiller kort med ham. Han, skal, som, han mangler en at spille Ja, med, og han siger, nu er vi bros, og du har bundet <laughs> ham, og han sidder med korten i munden. Nå, men så snakker de om uh, Mooncake, den her lille grønne uh, klat, som er umiddelbart et uh, weapon of mass destruction, umiddelbart. Universal, Universal planet destroyer. Mm. Um, så snakker de om, hvem det er, hvor de siger det her med, Uh, that's Mooncake Who's Mooncake That's Mooncake Did you name uh, E3 eller noget? Mm. E3 That's E3 That's E3 Men de kører mm. den der med de Med vinden rundt Hvor man sådan tænker Hvor er det virkelig dumt skrevet det her Men hvor er det mega sjovt For det fungerer bare mm. Hammer godt Og jeg var flad ring. Ikke bare der Men utrolig mange gange Gennem den serie her Fordi den, den er egentlig Når man sådan kigger på det Utrolig plat De jokes de fører i den De platte Gary er Altså platheden selv Men det fungerer sindssygt godt I den her serie her Og det går lige i mine humorbukser. Altså man kan slippe sted med rigtig meget, hvis bare man er bevidst om, hvad er det, man gerne vil. Mm. Altså hvis, man, hvis man er plat, og så bare er meget bevidst om, at jamen, vi laver noget, der er plat, øh, så kan der sagtens fungere. Problemet der, hvor man sådan, sådan tænker, at det skal ikke fungere, det er, hvis man prøver at lave en eller anden seriøs comedy, for eksempel, ja. og det så ender med at blive plat. Det kan for eksempel, eller en actionfilm, der ender med at blive plat. For eksempel øh, vores... Øh, nu skal jeg tage til Mission Impossible, det var ikke det, jeg mente. Taken-film, Men take hvor jamen, det bliver så dårligt til sidst, at det bare ender med at blive plat, og det <laughs> ja. bare er bare sådan, ja, okay-agtigt. Men hvis man er bare bevidst om, hvad er det, vi gerne vil, og hvad er det for nogle virkemidler, vi gerne vil have med, så kan man sagtens lave noget, der er plat, der bare fungerer på lige så højt niveau som alt muligt andet. Mm. Øh, noget af det, jeg synes, at få den her til at, at fungere øh, eminent godt... Øh, det er også de her forskellige følelser, de, de formår at få med, fordi det, det er ikke kun plat, altså det, det er måske sådan 80-85% plathed, der bare, alt af det fungerer bare for mig nærmest, men de har også nogle sådan få procenter, altså nogle øh, utrolig øh, seriøse øjeblikke, blandt andet hvor, jeg ved ikke om jeg advarer mod spoilers, men, men spoilers, altid advarer mod spoilers, <laughs> det, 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 der, er det, måler altid. der er formåler med, der er formåler hvor at øh, Avocado han dør, Øhm, og det er jo bare sådan, og han dør lige for en mand, som han offrer sig, og sådan nogle ting der, at det, er, det går lige fra noget plat. Bliver sprunget tusind stykker. Til han bliver sprunget i luften. Mm. Øhm, og, og, ja, på og en, det ja, er rigtigt, på, på, på der bliver gjort på den perfekte måde, hvor, hvor, man ikke sådan sidder og stadigvæk og griner, når han dør, men bare sådan knæk over, præcis, og, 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 de, og, de, leger virkelig med vores fordi de laver lige den der tændsluk der, mm. så bare sådan, nu er du lige grine, nu er du seriøs og er lige ved at fordi han dør. Ja. Altså, det, det, formår de bare helt vildt fenomenalt godt at, at, arbejde med ens følelser på den måde der, hvor jeg bare igen sidder og tænker, at det er en YouTuber, der har siddet og lavet det her, da så bare og tænker, what? Ja. Altså, det er virkelig kæmpe overraskende for mig. Meget positivt. Der er nok nogen, som mig selv, hvad fanden jeg, jeg gik i gang med at se den, og tænkte, ah, det er dem, der har skabt Rick and Morty, der har, skabt, der har lavet den her serie her. Fordi den ud af til, tænker man Rick and Morty, når man ser den. Tegnestil minder lidt om, den er faktisk lidt pænere i den her serie her, bevidst. Øhm, humoren er lidt hen af. Jeg synes stadig ikke helt, man kan samle Rick and Mortys humor med den her humor. Det er to forskellige humor, der fungerer på hver sin måde. Øhm, men det, som man skal have med i mente, det er, at der har faktisk været rigtig mange af de samme screenwriters med ind over fra Rick and Morty og mange af de samme anima animatører, animatører animatører fra... Animatør. Uh, anim animatør. Fra... Og så sådan, sådan en lille barat på hovedet. <laughs> sådan en baguette. Yeah. Uh, og så uh, fra Rick and Morty over til, hvad hedder det, til den her final space. Og det kan man også godt mærke. Uh, så du uh, den, The Grand Easter Egg of Them All, i episode 2? Da det er der på den der planet der, hvor han skal have street food! Hmm, det var ikke det. med i din version. <laughs> Nej, måske. det der I baggrunden, der holder en uh, UFO, som ligner til en rigtig meget uh, Rigs uh, UFO, han flyver i, i uh, Rick and Morty. Oh. Og uh, jeg var sådan, jeg så den ikke første gang. Jeg så det første, da jeg lige skulle lave det research omkring den her uh, serie her. At dem, er bare rigtig mange, der har Og de var sådan, at hey, det betyder, det, at det er det samme univers. Øhm, ja, nej. fordi der har været mange af de samme producenter med indover, mange af de samme animatører med indover, så har de på baggrund af, nu kommer der sådan lige lidt en krøl på en hale på en krøl på en hale, det bliver ikke så stort som den plejer at gøre. Rick and Morty's Rick's rumskib er baseret på de der klassiske 1950'er UFO'er, man så i de film der. Den her rumskib fra Final Space, står i baggrunden, som har ingen betydning har overhovedet, men nogen har spottet ikke mig selv, men den har jeg så set efterfølgende, er inspireret af 1950'erne af er de samme animatører, øhm, så er spørgsmålet så, okay, er det bevidst eller ikke bevidst? Altså producenten bag siger, at det ikke er bevidst, men det er sådan, når man tager dem op og sammenligner dem ved siden af hinanden, sådan, det er den samme, det er fuldstændig samme rumskib, altså de har lapninger samme steder og sådan noget. Øhm, og nu kommer den sidste krølle, det er så, altså, kunne du tænke dig, at der på et tidspunkt kommer for første gang i Netflix' historie, jeg ved ikke om det er rigtigt det her Kommer en, øh, en, crossover mellem Rick and Morty og Final Space mm. Det kunne jeg godt lade sig gøre Fordi netop Rick and Morty netop alt, kan fucker. Altså, alt, alt, kan lade sig gøre i de her serier Ja i hvert fald Rick and Morty kan alt lade sig gøre Fordi de hopper over i en dimension og, Altså for alt, alt. skulle der finder en kat udgave af Rick and Morty altså. Ja ja, ja. Altså som udgangspunkt så vil jeg sige nej øh, Primært fordi tak for at, dag. Det er godt, kan, <laughs> det, jeg godt kan lide ved, ved, Final Space Det er at, det er, at det er en kontinuerlig historie, der ligesom har en anden omdrejningspunkt, en handling, kan man sige, sådan fra ende til anden, mm. hvor at Rick and Morty, det er meget sådan individuelle afsnit, og så er nogle af dem, der er sådan krydser lidt mere ind over hinanden, og der er nogle, der har lidt mere i en andre, men, men jeg kan egentlig godt lide det der med, at de adskiller sig fra hinanden. Når det så er jeg sagt, så er det, som et udgangspunkt, det vil være nej, men når det så er jeg sagt, så hvis der er nogle steder, hvor det kan fungere, så er det et tegneserie. Mm. Det der med, at man laver crossovers øhm, på sådan lidt magværdig vis. Humoren passer. Marvel og DC hører efter. Hører ja. En guldkorn. Øh, <laughs> hvad hedder det? Humoren passer. Æ, tegnestilen pa Altså, Det er ikke den samme tegnestil, men det, det vil ikke være sådan, hvor man Nej. bare sad og tænkte, det kunne være et sjovt mix egentlig. Sådan man, man kunne godt, altså, man, lad os sige, at uh, Final Space Gary hopper over mm. i Rick and Morty, så kan du ændre Gary, så han ligner i den stil og omvendt. Ja, oh, men Det kunne man godt, altså... pointen er, man, man, kan, man kan lave noget utroligt øh, sjovt ved at arbejde med de her forskellige her, lige præcis, og det har man også gjort i, i alt muligt andet, American Dad og sådan nogle ting, og mm. Simpsons og så. Altså det der med, at man, man, man tager nogle karakterer fra en, og så trækker man med over, hvor det lige pludselig også ender designet. Altså, så man, så man kan lave nogle utrolig sjove elementer med. Det er bare ikke noget, at vi ser en sæson med. Og, altså, så skal det være sådan et afsnit, der er sådan helt ude af ingenting. Altså, så vil jeg hellere se det over i Rick and Morty-agtigt. Hvor det nemlig er de her standalone-afsnit. Ja. Øh, hvor et, øh, i, i Final Space, der vil, jeg, der vil jeg hellere have den her kontinuerlige historie, for det er det, jeg synes, der er mega fedt ved den her. Øh, og det snakker vi også om inden det her med, at jamen, der, jeg, kan ikke, der ikke, jeg kan ikke sige, at jeg kan lide den ene serie mm. bedre end den anden, men da jeg havde set Rick and Morty, øh, og har set det hele af det mange gange, øh, der, øh, der, der savnede jeg lidt den stil og den humor, de har, men med en sammenhængende historie. Mm. Og det er jo så det, Final Space giver mig. Men omvendt, mm. så ville jeg også sige, hvis jeg så havde Final Space først, så ville jeg gerne have set noget, hvor det er bare sådan en sag, hvor den samme humor, og på den samme måde, men hvor de bare kan give en fuldstændig max gas i hver afsnit. Ja. Og det er så det, man har jo i Rick and Morty. Så, så, jeg kan rigtig godt lide, at de er de gør det er skide godt, det de hver gør, og de ligesom bidrager med nogle forskellige ting inden for den samme genre, kan man sige. Så, så det kan sagtens fungere, og jeg vil 100% se det, og synes, det er mega, mega fedt men så, så, ville jeg have, at det skulle være sådan et enkelt afsnit, eller sådan noget, hvor der lige var sådan... Ja, så tror jeg godt, det kunne fungere. Jeg vil, jeg vil hvis jeg skulle vælge, så ville jeg også sige, at jeg gerne vil have, jeg gerne vil have et enkelt afsnit i Rick and Morty, hvor Gary, Goodspeed og hans team, de kommer med. fordi det er på en måde godt for Netflix, at vi promoverer en anden serie igennem Rick and Morty, fordi Rick and Morty har det her fourth wall breaking ofte, hvor, Rick han nærmest beskriver en situation til os ser. Man kan sige sådan noget med, wow, så kom der lige en promovering fra en anden Netflix-serie, altså How Convenient, du ved, så kan folk være sådan, dem der ikke ved det, hov, at det er en anden serie det her, så googler de det, og så bliver de højst sandsynligt bit af det, hvis de er bit af Rick and Morty. Mm. Øhm, så jeg vil også rigtig gerne se en crossover i en enkelt episode, og så helt gerne se det i Rick and Morty, fordi Rick and Morty, de er toppen lige for tiden, altså de er... De er kongerne inden for, for tegneserier. Altså de, de eftersom Family Guy er slut, Simpsons kører ikke nær så godt, som det har gjort, og alle de her spin off der nu er af Family Guy, og tegneserier nu er rundt omkring, så er det klart, uh, Rick and Morty, som er en af de øverste, som, som har, uh, der sidder på tronen. Så de har en meget stor magt, og det er oplagt at prøve at tage dem med, fordi de er begge to Netflix-originale. Jamen, hvorfor så ikke promovere det? Uh, en, en rigtig, rigtig fremragende serie som, som, Final Space. Ja, jeg, men jeg er nødt til at trække den tilbage Jeg er virkelig imponeret over ham, YouTuberen der. Så Olan Rogers. Uh, øh... Gå lige over på hans kanaler, og så altså lige give ham lidt støtte, ikke også? Altså, han godt... har brug for det. <laughs> vi, kan lige så godt hjælpe, om vi kan. Ja. Det er det, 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 YouTube det handler om. Hjælp hinanden. Giv hinanden en hånd. Sådan, du har brug for det. Vi hjælper dig. Jeg tror ikke, han er aktuelt på YouTube længere. Det... Jeg, tror, han er, jeg tror, han er travlt. Jeg tror også, han er travlt, ja. <clears throat> Nå, <No. laughs> men, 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 det, men, men udover at jeg er meget imponeret over, at det er ham, der har skrevet det, og det er betydeligt bedre, end hvad professionelle jeg ved ikke om du skriver, at de er højt betalte, men i hvert fald er meget imponeret over, hvad, hvad han har formået at, at komme med. Mm -hmm. øhm, men også det her med, at, at, at han, han giver så meget sjæl og, og karakter til, til Gary. Det er jo ham, der, der også lægger stemme til ham. Øh, det, det er jeg virkelig imponeret over, fordi at han, han formår virkelig øh, at ramme utrolig mange aspekter af den samme karakter og giver en en, en plat karakter mange lag pludselig, som gør, at han går fra at være en flad plat karakter, men til en, som har rigtig mange følelser og viser mange følelser og er rigtig god til at sådan projektere de følelser ud igennem skærmen også. Um, og en utrolig likeable karakter. Utrolig likeable karakter. Han kan være nok så dum, og man sidder og bare tænker, at det der det er det dummeste. Men så siger han også, at jeg er en kæmpe idiot, så man bare tænker, Åh oh, nej, det, det er ikke så skidt, det er ja, skidt. Ja. Det var, han. Øh, han doper ham ind på toilettet i første afsnit, <laughs> yeah. hvor han kigger sig i spejlet. You're pathetic, Gary. You pathetic. Det <laughs> han siger. Ja, yeah, så, og så Ja, og så går han tilbage så senere, den følger de op på, og så bare sådan lidt. Oh, I'm not that bad. Og så dør yeah. han bare alligevel. Og så, yeah. I've been gone for five years, yeah. nobody held them. Yeah. <laughs> Men det der med Gary, det og er... kan bare så ikke grine eller, ja, der, ja, det. Ja, ja. det er ikke genialt. Forresten, det. Altså, hvis man ikke kan se til så fatter man ikke noget af det, vi sidder og snakker. Nå, øhm, det, det som... Mm. Lad os inden lige, inden lige snakke om Gary. Nu er det gået godt i gang med ham. Men på papir, der burde Gary bare ikke fungere. Fordi... Hvis, han er jo faktisk super irriterende. Han er, er overspiller, forstår du? Altså, det yeah. en tegneserie, men han, han er lidt for meget. Altså, han stemte sådan jeg doing this. I'm doing this. han den stemme her kører, her kører kører helt op og ned afhængig af hvad han føler og hvad han, hvordan han er. Men det fungerer sindssygt godt. Og ikke om det er ham her skaberen her, om der spiller ham eller indtil er stemme som ham, øh, eller om det er rollen eller hvad præcis det er, der fungerer. Det er nok en kombination af det hele, men det fungerer bare så sindssygt godt. Altså den første scene vi ser ham inde i rumskibet der. Altså det er jo en, en karakterintroduktion på 5 minutter. Og på de 5 minutter så altså han jo man kan jo virkelig godt lide ham. Altså, han er sådan virkelig sjov, og han kommer med den ene, det ene guldkorn efter det andet, og den her lille fuldstændig ligegyldige øh, evige jagt om at få den der cookie der, som egentlig ikke smager særlig godt, når han så endelig får en, du ved, det er sådan en lille detalje, men det giver os et eller andet ja, forhold til ham, som, som, er rigtig, rigtig godt lavet i den her serie Ja, ja og på grund af de der cookies, det er noget, jeg også så synes, jeg er så, så er så fedt. Det, er det der med, at den, den der evige kamp med også at blive fri, Øh, og, og, er han fri og er han i fængsel og hvad betyder det for ham når han så egentlig bliver fri mm. og det, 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 spil de har med det også og den symbolik de har synes jeg er, er, er også er mega fedt der med at når det var så sådan du er fri om øh, et par timer eller et par minutter eller sådan der så bare sådan og så rejser de frem i tiden så bare sådan er jeg så fri nu Nej, der står her i reglerne at øh, uanset om man rejser frem tilbage i tiden så betyder det ikke noget for en fængsel eller nej så var sådan Gary, I have a good news. Mm. You're a free man. Og så bare sådan, så går man bare ind ad den, man yeah. så er ikke <laughs> ja, præcis, præcis. Så, og det, og det, ja. så, så hele den der symbolik omkring det der med at være, være til eller indspærret og, og så være fri, øhm, synes jeg er meget interessant. Også det der med, at selvom man egentlig er fanget, så flyver han stadig rundt og prøver at redde universet. Øhm, så, så jeg kan godt lide, at de har taget det, det take på det. Jeg synes faktisk, det, det fungerer rigtig godt ham her, Gary uh, Goodspeed her, han, han er, uh, jeg sad som flere gange og tænkte, hvor filen minder han mig om. Han minder mig om et eller andet. Og grund til, at jeg ikke kunne sige, hvad han præcis har mig om, for... mindt, mig mindt mig om, det er mig om, mindet mig om, det er fordi, han er en kombination af rigtig mange karakterer i min optik. Jeg ved det... jeg har ikke læst nogen steder om det er rigtigt, det her, men jeg, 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 jeg ser, åh, oh, uh, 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 hvad hedder han, åh oh, gud, ham der spiller hovedpersonen i, uh, i den serie, så heller ikke hus hvad hedder. Uh, Andy, uh, Lonely Island Andy Nå, no, Andy Sandberg Andy Sandberg, ja Han minder om Andy Sandberg Altså sådan hans måde at, at, at spille på Til starten tror jeg faktisk Jeg ved om det er Andy Sandberg Der er egentlig en stemme som ham For han lyder lidt som ham Han minder om en kombination af Andy Sandberg uh, Starlord faktisk um, Og så på en eller anden måde Om Three uh, <laughs> Spears Britney Spears? Nej. <laughs> Nå, no, wow. Nej, og hvad fanden sker, når vi er den hule her? Så glemmer vi alt, hvad alle hedder. Ham det er jeg ikke noget Ja, det er derfor, at der er varmt. Ham på Family Guy. Det homoseksuelle par, ham den lidt buttet af dem. Cam, bang. Når han skriger, så skriger han ligesom Cam. Det er sådan en kombination af de her tre mennesker i min optik. Og det fungerer pisse godt, fordi når han skriger på den måde der, det er ligesom når Cam han skriver på Modern Family, og det, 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 er min humor, jeg ved for. Jeg dør af grin, også når Cam han skriger. Desperat skrig. Meget, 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 meget højt skingert skrig, som Morten nok skal genskabe lige lidt for er herude, hvis I ikke har set serien. Det er så hammerende sjovt, og det er så genialt lavet. Og du sidder sådan halv min finger op. Man. Nej, nej, jeg sætter ikke nogen finger op. Jeg sætter bare... Bliver... Og så, da du sagde Starlord der, der sagde jeg faktisk at jeg tænkte, at, at det er faktisk rimelig uh, præcist egentlig. Ja, det er ikke det? Jo, det er det faktisk. For han er sådan den der, jeg prøver at være seriøs. Altså, han, godt eksempel, han prøver det... at være seriøs, ja, men, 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 han er... Uh, ja. Han kan, han kan ikke slippe den der meget hed, han har over sig. Lige præcis. Ja. Altså, Chris Pratt kunne faktisk også godt have spillet ham. Det kunne altså, han faktisk det, godt. Det gerne. ville næste være for cheesy, hvis det var ham, altså det er, ja. næsten, det er næsten for oplagt, at det er Chris Pratt, der skulle spille så jeg er egentlig glad for, at han ikke gør det <laughs> ja, ja, selvom ja, at jeg, det, ville have, det ville have skabt stor, stor fokus på den, på den serie her, hvis han havde været med, så jeg er lige glad for, altså det, vi har ikke vi, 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 jeg er meget fynsk i dag vi, vi behøvede ham ikke okay. øh, i, i den. Altså, jeg synes, ham den til at stemme til ham gør det perfekt, altså han er, har er skabt sin egen karakter her som fungerer til den serie her det kunne sagtens være Chris Pratt det ville næsten have været for, som jeg sagde, cheesy, men næsten kørte den for sikkert på en eller anden måde. Ja, også bare fordi, at... Ikke, jeg er overhovedet ikke træt af Chris Pratt. Jeg synes, han er, han er, han er en genial skuespiller. så jeg er stemmeskuespiller. Mm. men, det, men det er også bare sådan... Så bliver man også bare lidt træt af ham sidst, hvis man bare får alle de der roller, han, han passer til. Altså, han er sådan i et punkt... Eller har i hvert fald været, hvor han var med lidt for meget. Altså, mm. så var det Guardians of the Galaxy så var det Jurassic World, så var det Passengers, du ved, så var det den der Cowboy-film. Det var sådan lidt, okay, nu han, er lidt, han er lidt for meget med lige nu. Altså lige, puh, hvad? Og mm. det har heldigvis været sådan lidt ro for ham her på det sidste. Igen, det er jo ikke noget ondt om Chris Pratt. Man skal bare passe på, at det ikke bliver for meget. Jeg det er ikke engang for nok Jeg ikke huske, hvad ham, der er hovedpersonen i Avatar. Han var med i alt. I Nå, I ja, det, er han hedder han. Sam et eller noget. Ja, yeah. Whoever. Yeah. Altså det er bare så at Han var med i alt Han er så begyndt stille og roligt At komme ind i nogle små ting igen mm. Nu her Men det er også bare sådan at Han var med i fucking everything Der jo, tilbage i Joseph Gordon Præcis i alt i to år Så nu, yeah. nu er han heldigvis igen Gået lidt under jorden mm. Og gør noget mere sådan independent yeah. For han selv var blevet træt af det mm. Men han var også bare med i alt efter han var med i 500 Days of Summer ja præcis så jeg er glad for at de, de tog det valg det er ikke om det var nogensinde bare, det tror jeg ikke at det har været for jeg tror ham skaberne sådan, det er min karakter mm. jeg, jeg vil gerne være ham ja jeg tror det heller ikke at det er en der har været øh, op at snakke øh, op på tale øhm, <clears throat> jeg kunne faktisk godt tænke mig at, at drage det snak over på på Hugh den her AI der ligesom styrer øh, der styrer fængslet eller rumskibet Jeg nævnte du ikke det som en, øh, mm. en easter egg fordi det var i hvert fald en easter egg. Nå ja, det er, det er til mange ting. Ja, men i hvert fald 2001 Space Odyssey. Altså, ja, ja, og Moon. Og... Ja, Moon, men Moon er også en, en ja, ja. Kado til 2001. Jeg ja. Alt er en cadeau til 2000. Nå. Ja. Øh, men ja, det er, det er, hvad hedder han, øh, det er Kevin jo også øh, en kado til, til 2001 og Interstellar og... Ja. Så, videre. Nå, lige meget, men, Kevin! Øh, Kevin. Men, men, men Hugh, det lige så meget, æh, Gary imponerer mig. Næsten endnu mere æh, er næsten imponeret over, over Hugh og, og den måde, at en AI eller egentlig bare en stemme bliver bragt til live. Mm -hmm. Hvor jeg bare så og tænker, han har ikke nogen ansigt Han har ikke Nej. nogen øh, kropsbevægelser, øh, noget som helst at give af. Han har kun sin stemme. Og det han siger det, det synes jeg er imponerende Hvordan de får skabt igen en likable karakter Der bidrager utrolig meget humor Seriøsitet øh, Passion øh, Ja som, som bare er sådan en eller anden Der mm. altså hvis man, hvis man, Altså man har næsten Hugh Som den der ring hele vejen udenom hele projektet. Det er lidt det, jeg egentlig føler lidt. Han, han er sådan med hele vejen igennem, og, og okay. han har hele tiden Garys ryg, og og, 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 så, og så kører han hele tiden det der spil der med, at han hjælper, og så er han en bremseklods, og mm. så prøver han at, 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 at hvad hedder det, gøre Gary klogere på livet, og ændre sig som menneske og sådan noget. altså han er, han er lidt Garys far et eller andet sted. <laughs> altså, det, det, det er sådan okay. en, en meget sjov rolle, Hugh har fået, og og jeg, og jeg er bare vildt imponeret over øh, igen, nu, alle de facetter, alle de lag, en stemme har i en serie. Øh, det, det fungerer bare sindssygt godt. Ja, hvor mange lag i en monoton stemme ja, egentlig har. Ja, ja præcis. Og den prøver jo også at være humoristisk en gang imellem, hvor den siger det her med timing is everything, du ved. Hvor man står sådan, det var ikke sjovt, men det, den gør det sjovt, fordi mm. den, den siger det er så koldt, og i et ja. dårligt tidspunkt, og at den fungerer på den måde der jeg sad til gengæld og var sådan lidt bliver han en bad guy, bliver han en bad guy bliver han en bad guy, er han nede med en bad guy hele tiden sådan undervejs, men jeg ved ikke om det er fordi man er så farvet af Space Odyssey eller fordi det, det man ikke helt men man forventer lige præcis at den er den onde hmm. fordi det har vi en tendens der at gør at The AI jamen det, er jo, det, er jo, det er jo vores vi har skabt AI, så derfor er det dårligt jo hvor den er sådan lidt, ja altså det er jo en fængselsvagt på sin vis men den vil jo egentlig bare gerne hjælpe Gary mm. så meget som muligt. Det er hans ven, jo. Det er hans ven, jo. Ja, det siger han jo faktisk mm. også. Øhm, apropos Hue øh, øh, Hugh her, der er det også, at hver afsnit har jo lige det her et minut, hvor det handler om Hugh og Gary, der... der Ja, hvor Gary egentlig bare venter på, at han skal dø, øh, fordi han er ved at løbe tør for, for ild inde i den her dragt her. Øhm, en lille fed touch, de gjorde det, det var, at hver segment var cirka et minut, og det tager et minut, og da det starter fra afsnit det er der, så er der 10 minutter, mm. det vil sige 10 minutter, og det er 10 afsnit, 1 minut. Det synes jeg var fedt. Det er også lidt julekalender over det på en eller anden måde. De tæller ned, og det er sidste afsnit. Jeg vidste det der, at han løber tør for ild, og han dør i, i situationstegn. Øhm, det synes jeg var en fed touch. Det lagde jeg ikke mærke til, at det var præcis 10 minutter første gang, jeg så den. Det var først, da jeg genså de første par afsnit en gang til. Og jeg sådan, hey, ah, da, der, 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 der passer sammen. Og hvordan han havde fingrene op. Ja, ja og, det, det var, sådan en reelt finger, fordi jeg synes det ikke bare, det er et sjovt touch. Jeg synes, det er sådan, det der, der gør den her serie bare så episk. Ja. Det der med, at de, at de... Og det er jo... Og det igen... Det er sådan en lille ting, men det fungerer bare sindssygt godt. Nej. Det der med, at vi ser noget af det, der kommer... Altså, i, i slutningen, man ved, at det her, det er noget af det, fordi at de tæller ned til, hvornår han dør. Ja. Altså, det er det, det, der kommer til allersidst. Det, de tæller og ned, diger, til kagen bliver færdig. Det, det <laughs> Ja, det jo, jo, præcis. Og så, øh, og så, hvad hedder det giver det sådan en lille, en lille bid af, af det for hvert øh, afsnit, og så summer de det hele op til allersidst. Du mm. ser jo alle minutterne til sidst i sådan en hurtig gennemgang der, hvor jeg ja. bare så... Igen, det, det er bare sådan... Den giver dig bare lige et antag for at sige, at vi har fandme tænkt den her serie igennem rigtig, rigtig, rigtig mange gange, mm. inden vi har givet af det her. Og man kan bare mærke det i alle de små detaljer der. Og jeg synes bare, at det her, det er bare sådan en god illustration på, hvor meget de har tænkt over det her. Ja. Fordi at man sidder bare der og tænker, at til sidst har kørt det hele igennem, fordi at det, det er sådan en et øjeblik, de kombinerer med noget humor, fordi at han er i en, en presset situation, og så, og så dør han til sidst. Mm. Spoil. Eller gør han. Spoiler det. What? Der Jeg var da i et afsnit, Morten. er ja. helvede? <laughs> så, så, så det, det, altså jeg synes, det, det er virkelig noget, der eleverer det her for mig, fordi den er så gennemtænkt. Der er bare mm. ting over hver lille penselstrøg, der er nærmest er lagt, og hver lille animation, der er, der er lagt i den sag her, og jeg synes bare, man kan mærke det fra starten, af. jeg synes, det er virkelig, virkelig fedt. Der er meget, meget få ting, som, som. Jeg vil ikke sige negative ting, men få ting, som er sådan lidt. Hvorfor var det med? Det er der meget, meget, meget få af. Og, og det er nemlig fordi, man kan mærke, at den er gennemtænkt. Altså, der, der har været en plan og vi ved, hvor vi skal hen, og vi ved, hvad vi skal, hvad vi skal gøre undervejs. Så der er sådan lidt, der er sådan lidt af de her fylder episode. Altså hver episode har at bidrage op med et eller andet, skaber gør et eller andet. Der er ikke de her episode, som bare er der, fordi vi skal have 36.000 afsnit i en sæson. Nej, vi skal kun have 10, og kun 10. Og der skal vi altså fortælle historier de kommer altså vidt omkring i de her 10 episoder her, som hver var 20 minutter. Altså, de når utrolig meget i en sæson. Altså sådan virkelig meget i en de sæson. De redder universet. De redder universet. Øh, men... Eller gør det. Og inden vi øh, hopper videre til det næste, så vil vi gerne introducere et nyt segment, som hedder. Morten, han kommer med 10 ting du ikke vidste om den her sag eller film vi lige ser og snakker om lige nu. Så højst synligt taget fra IMDB. Måske, Måske. <laughs> en <tryk> Folk skulle nok tro, at vi havde lavet den der sang på forhånd. Det havde vi faktisk ikke. Det havde faktisk, ikke. det er ren impro. Goddag til det nye segment som hedder uh, Random Facts uh, om den her film, du ikke vidste, men måske alligevel vidste, hvis du har lyttet med i det afsnit her, fordi jeg alligevel har sagt nogle af ting på forhånd. Så muligvis kommer fra IMDb og jeg hedder Morten Jørgensen. Velkommen til. Til dem der ikke har lyttet med og er hoppet uh, på det her tidspunkt ind i afsnittet, så er det jo uh, den der har skrevet øh, serien her, det er Olan Rogers og han er en YouTuber. Shoutout til Olan for et rigtig flot stykke arbejde. Og øh, Final Space startede faktisk som, øh, som en en en, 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 en trepart serie øh, i år 2010 mm. som skulle have hedet eller som hed Gary Space i stedet for Fine Space. Gary Space. Og nu glemmer vi hele tiden at kalde det, inden, inden, vi gik i gang med, nu har vi jo sagt det rigtigt hele tiden, fordi ja. det er fuldstændig psycho Det er sjældent, vi siger det rigtigt. Det er virkelig sjældent, ja, vi siger lidt. det. Bare ja. at sige Law Space sådan. Ja. ja. Jamen jeg, også bare generelt. Vi plejer at sige titler forkert, når vi er her. Så stopper vi med at optage, så kan vi navne, og vi kan sagtens sige det ordentligt. Det her, der kan vi rent faktisk sige det ordentligt. Vi er faktisk lidt gode. Nej ja, det... hvad hedder det? Nå, men Final Husker Space. Ikke, <laughs> og så Final Space, det er også en, det starter som sådan en, et, et lidt ja, øh, yeah, som blev lagt op på hans YouTube-kanal. Ja. Yeah. Hvor folk så kunne se det. Øh, og så, øh, hvad hedder det, så, så er, så igen, vi har øh, sagt det lidt før i forhold til, øh, og vi har også snakket hvad det er for nogle øh, film, der er blevet sendt inspiration fra. Øh, og nogle af dem har jeg sagt, men det er jo de her sådan meget sci-fi, klassiske sci fi -film. Det er ikke klassikere, jeg siger nu, men, men der er klassiske <laughs> sci-fi-film, såsom Star Wars, Star Trek og så er der Avengers, men man kunne også sige Guardians of the Galaxy, mm. man kunne også sige Interstellar, man kunne også sige uh, To To Space, så det man kunne også sige Moon, man kunne også sige så og så videre og videre og videre, man kunne garanteret nævne uh, tonsvis af forskellige tegnefilm, Rick and Morty kunne man også sagtens sige. Jeg tror også uh, Futurama, jeg har ikke set det. Sigt, er, det er Futurama, for, ja, Futurama, ja, den er også på. Øhm, så, så der er bare et hav af. Um, Futurama er faktisk også. Det der stilen her. Uh, det er så sådan her rent grafisk. Her, det er det ikke lige min genre, men den er faktisk også. Um, I den her. Det sjove er, er faktisk, at jeg har fået lyst til at se Futura, Futurama, eller Futurama, efter jeg har set den her. Ja, men jeg, så, så vidt jeg husker, så Futurama, det er Futurama en af de der serier, der, hvor der bare rigtig mange afsnit. Og det er bare sådan. Der er, lidt, altså, der er okay. sådan mange. Jeg er ikke selv, set, jeg skal ikke gøre mig klog. Det kan <laughs> være det, det bedste i verden. Det, ja, det går da. Det er det nok ikke. Øhm, um, godt, uh, og så, uh, så står der It's a, it's a Monday uh, det er skrevet, om uh, ombord Galaxy One uh, i sådan en, på uh, sådan gang Og, uh, det er en, uh, reference til vores uh, kære YouTuber Øh, uh, Rogers mest uh, set uh, YouTube video Som er, som er set hele 13 millioner gange Som hedder Ghost in the Stalls mhm mm og en, anden en der er også en anden reference en anden Easter egg, mm. til hans tidligere YouTube video. Det er også øh, der står et tidspunkt sodavand i forgrunden i øh, en Og oh, han har engang drukket en sodavand. Oh, what? Nej, <laughs> hvor der står Dart Soda. Og han har lavet sådan en, en for sjov øh, reklame i hans gamle YouTube kanal, hvor det var solovand omkring Dart Soda. Så den er med igen, og det er sådan en gammel YouTube video. Så kommer der en her som sådan er en en mulig en mulig, det er ikke sådan en, hvor de har været hen og snakket med mig og så sige, er det her rigtigt? Men det er sådan en, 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 en mulig ting, fordi at vi har jo øh, vores main bad guy her, som hedder øh, Lord Commander. Og øh, til dem, der øh, interesserer sig for Game of Thrones, jeg ved godt, der er ikke så mange, men, men til dem, der gør det, så er øh, Jon Snow, han får jo også titlen, spoiler til Game of Thrones, jeg vidste faktisk ikke det her, men han får også titlen Lord Commander. Hvor langt er du nede i Game of Thrones? Jeg det. Han får den ret tidligt. Ej, tidligt, der er 700.000 sæsoner. Det præcis. Ja. Game of Thrones, det, det tager jeg sådan, når jeg lige har mentalt overskud til det. Det er også meget gået i gang med. Det var øh, det var indslaget for øh, random facts, du ikke vidste omkring øh, Lost in Space, øh, som muligvis er kommet på fra IMDBA. Måske. Det var et rigtig godt indslag. Tak, og jeg hedder Morten Jørgensen. Og det, og det var med Morten Jørgensen. Du, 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 du. Du. Øhm. I må meget gerne sige til, hvis det indslag var åndssvagt. Det synes vi ikke selv, det var. Så vi fortsætter uanset hvad, kan man sige. Øh, hvis I en... gerne må feedback, vil du ikke det. Ja, I må meget gerne komme med feedback. Vi lytter kun til det, vi synes, der er godt. Mm. Øh, nej. Abraham en bad main Badguin, du lige nævnte i dit Lord fin... Commander. Lord Commander Jon Snow, der. Um, han minder os også rigtig meget på mange måder om uh, Darth Sidious eller Snoke fra Star Wars Altså han er også taget klart inspiration fra den her main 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 bad guy i Star Wars Om det så er Snoke eller det er Darth Sidious var. Um, hvorfor blev han hele tiden dårligere og dårligere og ældre og ældre og mere og mere brugt? Altså jeg, jeg, jeg så det lidt som da det var at han rejse tilbage i tiden, da han mødte den der Guardian der, ja. og han blev Titan. Titan, ja. og, Titan, og han øh, så sin far igen, så tævede de ham jo, og, og det var sådan efter der, hvor at, så da han er blevet tævet og gennembanket, og alle de der ting på det mm. tidspunkt, så er det jo røget med Ja, yeah. hvor jeg så tænkte, at han så også lidt mere smadret ud og begyndte at kaste op og sådan noget der, så ja, jeg men, ikke, om det var det. men, var men det. Det, det, det forklarer bare ikke, hvorfor han gradvist blev mere og smadret, altså sådan tager han for hver afsnit og lægger ham op på siden af anden, så bliver han mere og mere, mere, smadret. Jeg ved ikke, om det er hver gang, han bruger sine kræfter, han så bruger lidt af sig selv, eller ja, hvad det er. Det kan være. Altså sidder hans hjerne nærmest halvt ud af hovedet på ham. Ja, ja, det var nemlig først der, hvor jeg tænkte på det, at jeg, jeg, jeg lagde ikke mærke til det fra start til, til, slut. Jeg tænkte først på det der fra det afsnit der, hvor jeg tænkte, at oh, okay, det har de garanteret gjort, fordi, og så har jeg så først lagt mærke til det der. Okay. Så, så det kræver nok lige en ekstra gennemgang, men det kunne sagtens være sådan noget, hvor at, ja, han bruger og fra noget af sig selv, hver gang han bruger sine kræfter. Yeah. Ja. Så altså, det kan også godt være, at der ikke er nogen forklaring på det. Altså det er bare ja, ja. sådan en lille gimmick, når han bliver bare lidt mere med ødelagt. Altså ja. sådan, okay, øh, uh, nok. Mm. Um, så, so, men, men jeg synes, han havde en, en uh, det var en, en fin skurk, synes jeg. Altså han var jo ja. menacing, han var ikke særlig stor, men han var menacing, og han, de, han gjorde det, som en klassisk bad guy skal gøre. Han ja. for at være ond, og så bliver han røvrende i sidste ende. Ja. Um, ja, Og ja. Men, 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 jeg, så har jeg også tænkt, at, tænkte, at han er nok også mit mest negative, men jeg har bare en masse positive ting at sige om det, men ja. han, det, det blinder bare lidt fra resten, synes jeg, fordi at jeg siger, han er en utrolig klog bad guy, fordi at øh, han øh, hvad hedder det gør jo egentlig det smarte, kan man sige, i forhold til at hjælpe Kato i forhold til at, at sende det her signal ud til, øh, til Avocado og hans far, øh, så de kan komme og hjælpe ham, men han, mm. det er bare en, en ond plan for, at han skal få... Øh, der. Mooncake? Mooncake, ja. ja. Så, så, så han er jo en, en utrolig klog skurk, og, og, og han er utrolig kraftfuld og, og sådan nogle ting der, ja, men, men han blinder bare lidt som karakter, og han er heller ikke... Hvad skal man sige? Jeg synes heller ikke, der har været lige så meget fokus på ham som skurk. Nej, æh, faktisk ikke. Og det er også fint nok, når det bare er første sæson, der skal vi have bygget hovedkarakteren op. Så, så det er jeg fuld, fuld respekt for, jeg kan godt forstå. Så, så det, og det er også meget lidt negativt, jo. Men, men det er sådan, det er sådan, der hvor man sådan set tænker, hvis man skal være voldsomt kritisk, hvilket vi ikke behøver, men. <laughs> nej, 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 nej. Altså, som vi gør i filmhulen, vi går mere op i oplevelsen end sådan det alvorfuldt film misker. Så derfor er det her perfekt. Ja. <laughs> det sidste, jeg lige har at sige inden vi uh, vurderer den, det er uh, eller det er mere et spørgsmål faktisk, og også gerne til jer derude. Uh, tror du, at Avocado vender tilbage i sæson 2 Altså noget, af det, jeg sådan sad og tænkte lidt på, da jeg så i den, fordi der var den der intro der, hvor man ligesom ser, at han rever kroppen af en, hvor jeg bare sad og, sad og tænkte... Ja, det er den en sad... animeret intro der? Ja, hvor jeg hele tiden sad og tænkte, han kan ikke dø, han kommer tilbage, han kommer tilbage. Altså så jeg hele tiden og tænkte, mm. han kommer tilbage. Øh, jeg ved ikke, hvordan han kommer tilbage, men nu kan man se, at nu Gary, han kommer også tilbage fra døden af. Øh, så jeg håber lidt, at Avocado, han kommer tilbage, også fordi at jeg kunne godt lide den der kemi, de havde. Mm. Men jeg kan godt lide det, der skete med... Med Kato, hvad hedder det, da han døde, altså hans ja. søn, jeg kan godt lide det forhold, Gary og Kato fik til hinanden, ja. da faren døde, og jeg håber egentlig lidt mere, at de udvikler det forhold mere, end Avocado kommer tilbage, så vil jeg godt kunne lide ham. Jeg var nemlig der, hvor Avocado døde, sådan, de dræber mig ikke, altså tænkte, det, det kan de gøre, de har lige brugt, ikke lang tid, men de har lige brugt nogle ressourcer på at opbygge ham, og de har ham sådan her, som de på ingen måde har bygget ordentligt op ja. til at, at kan erstatte ham. Så gør de det, så tænker, oh, oh. og så kommer det godt næste afsnit, hvor de bruger rigtig, nærmest hele afsnit på at bygge det her forhold op og redder den rigtig, rigtig godt. Og, og Kato, der, han bliver en virkelig, virkelig, virkelig likeable karakter også, og så er faktisk en god erstatning for Avocado. Ja, og, og igen, det de, de er bare endnu et godt eksempel. Du nævner alle de gode eksempler på, hvor de bare tager, hvad forventer vi, siger, mm. det kommer ikke til at ske, Jeg siger, jo, det gør det, fuck dig, vender lige om, bum, det sker. Ja. Og så man tænker... Nå, hvad gør de nu? Mm. Altså det med, at vi hele tiden så tænker, Nå, hvad gør de nu? Hvad sker der nu? Man kan ikke forudse noget i den her sag her. Altså man tænker også... Måske plot kan man måske godt. Jo, jo, måske, men man så tænker, Nå, de vinder jo bare. Og man så hele tiden tænker, om de er 10 minutter der, jamen, ja, men han... Altså der, ja, det der, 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 der sker jo et Altså det, er, det er bare sådan, rigtigt. Det bare sådan, nej, han dør rent faktisk. <laughs> Nå. Okay. Og sker det noget lige sidste øjeblik. Ja, ja, præcis. Og det er bare sådan, jeg, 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 jeg kan bare sindssygt godt lide det der med, at man bare apropos, vi snakker også om Sandcastle. Shout out til Sandcastle, mm. vores seneste Flexible Fredagsnit, hvor det også bare, jamen noget af det, vi roser Sandcastle så meget for, det er også bare dermed. her de med, vi har nogle klokke klare forventninger om, hvad er det, vi skal gå ind til nu. Og så er det slet ikke det, man får. Nej. <laughs> ja. og, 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 det kan man sige sådan, at jamen, hvis det er lort, så bliver det bare virkelig lort, og man bare sidder og tænker, jeg har lige spildt mit liv. Men hvis at det så er, har en, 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 ordentlig kvalitet, det man så giver os i stedet for, så er virkningen er det bare meget større. Mm. Øh, fordi at man lige pludselig ikke har forventet at bare tænke, nå, hold op, men man så tænker, nå, hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Øh, og det, det kører de rigtig meget på her. Ja. Øh, inden vi stopper, så har jeg bare en sidste ting. For lige at svare på mit ja, spørgsmål forresten, så øh, tror jeg, at avocado kommer tilbage, fordi vi ved, at fremtidskvinden kan rejse tiden. Så jeg tænker, at vi ved, at tidsrejsning er et element, som ja. så må ikke, han bliver høstet ind på et tidspunkt. Det, det kunne man i hvert fald sige. Jeg vil ikke have noget imod det. Nej, se, det jeg vil jeg det. ikke. Overhovedet. Så men, men, jeg er altid lidt skeptisk, når tidsrejse inkluderer, Man er sådan, åh, oh, så kan jeg alt lade så gøre. Det, det også, oh, altså det, er, det, er du læser virkelig mine tanker, for det er faktisk lige præcis det, jeg vil tage over i, som sidste negative ting. og igen, det er heller ikke en negativ ting, fordi det fungerer, fordi den er en Altså, så er det bare, man kan, bare fordi det er en ja, så kan man få lov til at slippe afsted med hvad som helst. Og ja, det kan man. Sådan er det bare. Sådan der. Se det bare Rick og Morty, for Der, kommer bare tidsrejse element lige ind, redder dem i sidste øjeblik. Hende der fremtidige hun kommer op med sit psycho-fly, det var bare og redder dem, sådan det hvor, hvor man også bare så tænker... Okay, det, det ikke nogen forklaring eller hvad. Nej, det gør det ikke. Altså, så bare tænker, nu ja, det er, en, det er, en tegnesag, så er det okay. Men, men det er også, også der, hvor man sidder og tænker, nå, så det der, alt det, der var på spil, det er lidt mindre på spil, og ja. det er der, indtil så rumskibet selvfølgelig går stykker. Øh, så, så de tager lige alligevel... Jo, jo, men altså... Ja, ja, ja. præcis. Men så at sige, der er også en anden fremtid, fordi at det her, det er jo, de, som de selv siger, burde det ikke skabe et kæmpe paradoks, jo, det burde det. Så der er, sige, der også andre fremtidige kvinder med uendeligt mange rumskib, der kan rejse tilbage i tiden. Og, altså, ja. Det, det når kunne man først, Når først du har introduceret tidsrejser, kan du ikke fjerne det igen. Præcis. Altså, spoiler jeg til. Deadpool 2, de er også introduceret tidsrejse. Det er også et problem i Deadpool 3. Hvad vil I gøre nu? Nu er der tidsrejse med. Punktum. Præcis. Så, øhm, så, så, øh, så, så det, det, er sådan lidt... De, de tager lidt af det der alt det der er på spil fjerner det lidt for vi sidder hele tiden og tænker hvorfor gjorde I ikke bare det Hvor, hvorfor kom hun ikke bare tilbage og gjorde det der igen øhm, fordi at og man hører jo at de siger også nej, det er jo ikke første gang det her scenarie udspiller sig hun har været rejst tilbage rigtig, rigtig, ja det ridigt, kan ridigt, du jo se på gange. hende jo. hun Præcis. er jo rimelig worn out efter ja. Øhm, så, så, så det er jo ikke første gang, det er udspiller sig. Gary, han dør i alle andre scenarier. Han dør jo ikke også i alle scenarier. <laughs> men men han, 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 han dør hver gang, uanset hvad hun ændrer. Øh, hvilket jeg synes igen var, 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 en fed, var et fedt element at tage med os. Men det skaber bare nogle problemer. For det her med at sige, jamen, nu har hun. Altså, de fortæller direkte i sagen, hun rejser hele tiden tilbage for at prøve at redde hans liv. Mm. I, jamen, nu hvor han så bliver bragt tilbage i livet. Hvorfor? er der ikke en anden version af hende, der bare bliver ved med at gøre det, hvis han dør. Så, så, så det er bare sådan, man sidder helt tiden, når de introducerer det her, nå, der forsvandt den her, øh, det her, der er på spil, fordi de vil altid bare kunne rejse tilbage i tiden og redde dem. Øhm. Men, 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 jeg synes, det fungerer skide godt, og de laver noget god humor i det, og de, øh, det, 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 giver nogle, et, et, overraskelsesmoment i forhold til, at det her fly, de pludselig, der skal ind over hele, der er en karakter, der man sidder i lang tid, når den er maske på, og hun sin dag på, og tænker man, er hun ond, er hun god, så, så der bliver skabt nogle, nogle gode elementer i sand her. Når, vi, når, jeg snakker for, negative ting, så tænker jeg på, hvad gør de fremadrettet? Mm. Og det var det. Godt. Skal vi hoppe over i vores famøse rankeringssystem, som yes. går fra, vi hører spørgen på loftet, bare stream den, køb den på Blu-ray, eller i Hall of Fame. Og jeg tror ikke rigtig, der er nogen tvivl om, at vi er meget glade for den serie her. Øh, og jeg har... Det er også på <laughs> og jeg har allerede glemt. Jeg har, øh, ja. jeg har utrolig få serier, jeg, jeg, har været så glad for, som jeg er med den her. Og jeg har næsten ingen serie, som, som øh, har underholdt mig hele vejen igennem. Altså... Næsten alle serier har jeg Der var lige det her, der trak den lidt ned. Eller den var lige to-tre afsnit for lang. Den er den her. Den perfekte længde og jeg var underholdt fra start til slut. Ja, jeg benchwatchede den på en flytur. Det gjorde selvfølgelig også, at jeg var låst, og det var det eneste, jeg kunne gøre. Det er selvfølgelig en bias, det ved jeg godt. Men man kan men, også sige, at hvis man kan lide det, på den her lille mikroskopiske flyskærm med dårlig lyd. Hvad mener du, at du har din bosehovedtelefon med? Selvfølgelig? Ja, min bosehovedtelefon med. Jeg sad med, med, godt nok min telefon, men mm. jeg synes hurtigt, man vender sig til. Den ja, ja, Det er en stor telefon, jeg har aldrig en kæft, den. <laughs> jeg vil placere den som Hall of Fame. Som Hall of Fame, som i hall, hall of Fame. Hall of fame. Vi snakker tit om hvad, hvad er det Netflix skal gøre for at og wow os. Vi snakker om Sandcastle. Det er det, de skal gøre inden for deres film. Tag de der ting, som, som ikke kommer på det store lærred, fordi at der ikke vil være nogen mennesker, hvis der kommer trailer ud, der vil give til at, at se sådan en film. Nej. Det, det er det, de skal gøre. De skal tage de der projekter, som øh, er for små til at komme på det store lærred, men hvor og hvor de prøver noget nyt. Øhm, og og det, de, Netflix er utrolig meget ros for deres TV-serier. Det gør de skide godt. Og at de vælger at købe det her, det er slet ikke nogen dum forretning overhovedet og jeg håber bare, at de gør mere af det her, men også gør det lidt mere i deres, øh, i deres film. Jeg forstår ikke helt, hvad, hvad, fanden er, der går galt om det nogle forskellige mennesker, der sidder og beslutter, hvad for nogle film og tv serier der skal produceres ved Netflix. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jamen, jeg, ved det ikke. Fordi serien, at øh, serierne, den næler de bare gang for gang for gang for gang, de kommer mere ind på anime-markedet, hvor der også er rigtig gode anime-serier på, på Netflix, de selv har købt og sådan nogle ting, hvor man bare sidder og tænker, hvad er det, der sker? Hvad er der, der går galt med deres film? Hvorfor er de vælger at købe en film som... Øh, hvad hedder det, den der Cloverfield Paradox der, som er noget værre og hulter til buld og skrammel. nu mm. øhm, er lige at, at købe Mowgli. Ja, ja, de har selvfølgelig købt Mowgli, hvor der også bare er nogen, der sidder og tænker nu, er det lort, æh, eller hvad? <laughs> er, det, er det lort, det her har en i for virkelig gøre op, eller hvad sker der? <laughs> øhm, hvor, ja, så, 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 så jeg håber virkelig, at de kigger lidt på det, de gør så skide godt med deres tv-serier, og deres tegne animationsserie og så siger, hvordan kan vi trække det over i filmene? Fordi at jeg har sgu den igen igen, med den her sag her. Og ja. selvfølgelig skal den i Hall of Fame. Ah. Oh. Oh. <skræls> og det var alt for uh, denne måneds Flixfilm fredag afsnit. Det er jo som sagt i samarbejde med flixfilm.dk, som fortæller alt nyt inden for Netflix. Vi er Filmhulen, og vi har en ugenlig podcast, der hedder Torsdagsnak, øh, som kommer hver torsdag på nær den uge, hvor der kommer Flixfilm fredag. Hop ind og følg os på Facebook, og følg os på Instagram, og følg os selvfølgelig her på kanalen på YouTube. Så er der ikke andet at sige tak, fordi I lyttede med. Hej hej. hej, hej.